Okay, jeg slækkede måske lidt i folkeskolen. Der var ikke rigtig noget, der sagde mig noget. Der var så mange andre ting. Jeg har altid følt mig lidt dårligere end alle andre. Jeg skilte mig nok lidt ud. Det ændrede sig til gengæld, da jeg startede herude. Jeg hedder Amalie. Jeg bor i Valby. Jeg tager en EUX her på Hotel- og Restaurantskolen. Jeg har valgt en EUX, fordi jeg kan uddanne mig til kok og få en studentereksamen på samme tid. Det er lidt vildt at tage to uddannelser på samme tid. Men det er også vildt, hvor mange muligheder det giver mig. Lige nu tænker jeg, at jeg vil ud og arbejde som en kok på en restaurant. Men hvis jeg vil bygge videre på min kokkeuddannelse senere hen, så kan jeg sagtens læse videre. Jeg elsker at være på skolen. Så står man og snakker, samarbejder, løser udfordringer sammen, og tiden flyver virkelig afsted. Skolen er anderledes, men på nogle områder er den ikke. Altså, vi har også studieture, og fredagsbar og en kantine. Jeg er nok en type med ret meget energi. Og når jeg sætter mig for noget, så gør jeg det, også selvom det er hårdt. Jeg selvfølgelig prøver jeg stadig at finde det niveau, jeg gerne vil opnå. Jeg er stadig meget ny i branchen, men jeg er stadig. Hvis du har det lidt ligesom mig, og gerne vil have flere muligheder, så synes jeg, du skal komme herud. Vi vil gerne vise dig rundt.